Hvem er det, der gemmer kattekiner i fyrkælderen? Ja, det er mig. Er det dig? Jamen, du har selv givet mig lov. Har jeg? Ja, tag nogle små dyr dernede. Ja, jeg troede, du mente orme. Eller små snegle måske. Jamen, de er også små. Sådan nogle små kattekiner. Hvor kommer de fra? Tja, hvor kommer sådan nogle små nogle fra? Ja, nu! Så, Anders! Ja, ja. De skal i hvert fald druknes. Jamen, far... Ikke have det rod her, må jeg godt beholde dem? Åh, hvor lille far. Ikke tale om. Åh, far... Så, færdig. Vil du drukne dem? Nej. Ja, selvfølgelig. Men der er ikke i dag, vel, far? For på en søndag. Ja, så venter vi til i morgen. Ja. Vil du sætte dem ned igen? Ja. Hør, hvad er det? Der mangler en. Anders? Ja. Kom så med den. Hvad siger du? Kom så med den. Ja. Oh. Sådan.